Hej YouTube, og det vil jeg gerne spille Skyblock. Og med Skyblock mener jeg Skyblock sammen med min ven Jorki Benne, som også hedder Gabriel. Ja. Random. 3, 2, 1, hop! Ja, sådan der. Ja, så går vi i den sammen. Ja, sådan der. Godt. Jeg har ikke fået en intro endnu, men det skal jeg nok få. Jeg er i gang med at lave den. Du havde... Hvad? Du stod og sagde, at du havde fået et intro. Ja, okay, jeg har bare ikke uploadet den endnu, så. Okay. Random. Random is all about this. Kom. Stefan? Ja? Jeg ved godt, det er lidt nu, men jeg ved ikke engang, hvad din kanal er. Nå. Men, ja, okay. Han er lidt, jeg er lidt ny på YouTube. Ikke ny, men jeg er lidt ny på YouTube, Jeg vidste ikke engang, du havde en YouTube-kanal. Ja, så det går lidt pludseligt op for ham, at jeg har en YouTube-kanal. Og der vil være mange survival, kreative og random, og jeg ved ikke hvad der ikke vil komme. Jeg vil bare sige, YouTube, jeg er den eneste, der Stefan totalt hakker i sin stemme. Jeg synes, du kun hakker lidt, og jeg hakker overhovedet ikke. For mig er det det modsatte, men... Hvorfor kan jeg ikke? Okay, sådan der. Sådan der. Jeg kan godt se dig. Og jeg skal nok sende IP'en til serveren. Ja. I beskrivelsen. Og det gør jeg i alle mine, alle de server, undtagen et par server. Der er nogle server, Der er allerede nogen i midten, Stefan. Ja, jeg er lige klar. Og jeg vil sende IP'en til alle servers, Ja, jeg vil sende IP'en til alle server. Jeg spiller på undtagen nogen. Nu, Stefan. Hvad? Ved du? Nej, jeg gør ikke. Undtagen lige nogen, som... Det er ikke bare mig, der lagger eller et eller andet, fordi det er totalt fuck. Hvorfor kan jeg komme ind i midten? Jeg kom hen til dig, Stefan. Hvem er det, der skyder på mig? Hvem er det, der skyder på mig? Sikkert ham i midten. Jeg kommer til dig, Stefan. Why can I not? Hvorfor? Okay, sådan der. Sådan der. Stefan, jeg er hen ved dig. Jeg er bag dig. Godt. Nej! Jeg hader, når alle bare skubber ind ned. Jeg hader det! Nej. Kom. Okay. Og nu vil jeg bare lave lidt random parkour. Det bliver lidt random episode. Han vandrer på mig. Det er hovedparkour. Og bare så ved det bliver faktisk en random episode, på grund af der bliver lidt af hvert. Der bliver i hvert fald parkour og skywalk. Og med parkour mener du bare sådan hoppe rundt på nogle isblokke hele tiden? Nej! Nej, hop rundt på hoveder, som er så små, at man ikke engang kan ramme dem. Og sådan går dag for dag. Død og død. Nu vil jeg faktisk gerne fortælle jer en historie. Realistisk historie, vil jeg bare lige sådan sige. Den historie handler om en. Han hed... Hvad hedder han nu? Okay. Han hed i hvert fald ikke noget random. Han hed Random! Ja, han hed Random. Det var han ikke selv skyldig af det. Jeg kan lide din historie, fordi jeg vandt. Nå. Jamen, det skal vi fejre! Det skal vi fejre! Gabi vandt! Kom nu, 3. Nej, vent lidt. Okay, 3. Nej, okay, jeg har vundet. Nå, Er du på sådan en isbane? Nej. Ikke? Nej. Og vi kom ikke sammen. Så jeg tror faktisk, at vi stopper nu. Jeg tror faktisk, vi stopper nu. Og vi ikke lever. Vi gør ikke en skid. Vi stopper der med udtale. Og jeg sender IP'en. I samtalen.
Ikke samtale, men... jeg sender... Nede i description. Ja, description. I sender de pænt i description, og det bliver sjovt. Det var så det for i dag. Så ses vi så næste gang. Så YouTube. like, favorite og subscribe. Gør alt det lort, jeg har lyst til det. Ja. Bare husk. Jeg sætter stor pris på, I liker og subscriber. Og så ses vi så næste gang. LOL. Ses.